Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Nature. Her har vi fat i en super smart snørestøvle, som bare er rigtig lækker materialer. Det er ren naturmaterialer, det er ruskind, det er rigtig gummisåler nedunder, og det er skind indvendigt. Det er bare lige så en lille snørestøvle, man kan snøre til, og man kan bruge den i stedet for en sko. Meget lækker at have på, god fast hælkappe, og har en god bredde her nede i foden. Skindsålen indeni er med svangstøtte. Og hvis vi ser på sålen, så kan vi se, at den lige er løftet her bag til, så man ikke går helt flad. Og sålerne er hvide med lidt nistre i, sådan at de ikke føles sådan helt hvide. De er ret flotte, og så er de lækre bløde i materialet. Den er lidt til den lille side, så hvis du ligger mellem to størrelser, skal du vælge den store størrelse. Men du skal også vide, at de giver sig godt, så de må godt sidde godt til. Husk at imprænere den inden brug med en god ruskindsimprænering, og så en gang imellem give noget opfrisker, så den bliver lækker flot i skinnet. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.